Men det behøver du jo fucking ikke. Og være mig selv 100% på en stream, det er sgu da det fedeste, hvis jeg ikke opstiller noget som sådan lad være med at bøvse, fordi... Men det er ikke fucking lige meget. Morten, hør nu efter. Jamen du kan sgu da sagtens sidde og streame, og så faktisk bare slå en bøvs, altså. Ja, det var det, jeg prøver at sige til dig. Ja. Jeg siger til dig, at jeg synes, det ville være bedre, hvis jeg bare var mig selv, og bøvsede, ligesom jeg plejer at gøre, fordi det jeg gør, end at opstille streamen på sådan en mærkelig måde, og lade være med at gøre sådan nogle ting, og lade være med at snakke grimt, og sådan nogle ting. Ja. Det var de 2 ting, jeg kunne komme på. Okay. Bøvse og lade være med at snakke grimt. Du glemte brud. Jamen det kan man ikke gøre. Men det kan man jo en gang imellem. Altså det der med, hvis du sidder og streamer, og så bare sådan... Ej, undskyld, men jeg skal lige slå en brud. Det kunne sgu da være fucking sjovt. Ja, det kunne være fucking godt. Ej, der tror jeg måske lige, jeg vil mute min mic, og så vil jeg lige løfte mig. Bare sådan mute, og så kan jeg så... Så løfter jeg mig lige sådan lidt, så ved alle bare, hvad fuck der foregår. Ja, og så sidder du der bagefter, og så bare... Fuck.